Velkommen til YouTube-kanalen. Her har vi Nordjysk nummer 3. Nordjysk nummer 3 er de nye. Til Skørping. Nå, mit navn var Daniel Hegaards togkanal. Husk give denne video like, eller så ses vi bare i næste video her for Aalborgs togstation år 2017. Men det var alt det, jeg kunne give jer i dag med Nordjysk. Håber, I har nydt det i video med Nordjysk. Husk at give video like. Mit navn er Daniel Hegaards togkanal. Vi ses i næste video for Aalborgs togstation år 2018.